Det her merch betyder rigtig meget for mig, for det launcher, når jeg rammer 100.000 subscribers, og alle trøjer kommer med et unikt tal i den rækkefølge, som de bliver købt. Hej sammen, og velkommen til en simulatorvideo, som hedder Devious Lick Simulator. Og det har jeg skulle slå op, for jeg anede ikke, hvad det var. Men det betyder åbenbart noget med at stjæle eller at vandalisere og gøre nogle onde ting på en skole. Mest på toiletter tror jeg Og det var noget med at starte Det startede på TikTok Jeg ved ikke helt hvad det er vel Der er sikkert nogen af jer, der ved meget mere om det Men det er noget med at man laver en form for herværk Og sådan for eksempel her ikke? Bum Så kan vi lige tage den her vandting her Så smadrer vi lige vandtingen mens vi filmer det til TikTok, tror jeg. Jeg ved ikke, om man starter med at filme det til TikTok, eller om man... Jeg ved ikke, hvordan det fungerer, vel? Det blev i hvert fald en trend på TikTok, som jeg ikke helt var en del af. Og by the way, jeg vil lige sige noget, mens vi spiller her. Det er, at min Minecraft-kanal... By the way, jeg har en Minecraft-kanal. Okay, ja, den er lige fuld her, vi sælger. Øh, den er næsten på 100.000 subscribers. Og jeg kunne meget godt tænke mig at ramme det meget snart. Så hvis du ikke har subscribet til min Minecraft-kanal, den hedder bare Mester Spyplant så at der er der link i beskrivelsen, må I meget gerne subscribe, så jeg kan ramme 100.000 på den. Det vil være den vildeste drøm i mit liv, det er at ramme 100.000 på den. Please subscribe, hvis du ikke allerede har gjort det. Det vil betyde så meget for mig. Men vi er i gang med at vandalisere hele skolen. Vi er i gang med lige at ødelægge bænke, og øh, der hvor man får vand. Og så er det åbenbart min... Jeg ved ikke, hvad jeg får. Får jeg bare stykker af en bænk i min inventory? Altså, jeg ved ikke helt, hvad... Her, der har du tre stykker splinter, så kan du bruge dem til noget. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer, vel? Men vi kan købe, opgradere hvor mange coins har vi? Vi har åbenbart 40 coins, og dem kan vi så gå hen og så kan vi sige styrke eller bag. Jeg tænker lige, at vi starter med bag, fordi ja, det koster 50. Det var en joke, vi starter overhovedet ikke med bag. Okay, hvordan? Ja, sådan der, strength. Det koster også 50. Damn it! Okay, vil du være? Lad os lige, man kan også få pets åbenbart, og så kan man gå ind i store her. Vip, tre gange åben, auto åben, og så er der også pet equipped, og sådan noget tre gange equipped speedy. Hvor du er speedy, det lyder som noget, jeg gerne vil have. Ja tak, kom her. Item successful. Infinite back doubles. Wow, vi hurtigt. Auto steal. Okay, det lyder også vildt. Lucky og magnet. Okay, infinite back. Hvor du er vi kører dobbelt styrke. Dobbelt styrke virker ret super nice. Så lad os prøve at købe den her, og så se, om, om det ikke er fint. Hvor du er så prøver vi lige at holde det på det indtil videre. Der er ingen, der laver en trade request. Jeg har ikke lyst til trade request. Desværre, jeg kunne godt tænke mig selv at skaffe alle de ting her. Og bum, nu får vi to hver gang, fordi vi har købt dobbelt styrke. Vi mangler stadig en lille smule bedre backpack. Den har kun 10 plads. og okay, sådan der, den er lavet fuld. Sell. Nu har vi 60. Vi køber helt en bedre backpack. Det er 100. Bum. Nu har vi plads til hvad? Før havde vi plads til 10, ikke? Hvis vi nu går her, når den her, den her her. Nu har vi plads til hvad? 50? Går den fra 10 til 50? Og okay, det er umiddelbart ret fedt, synes jeg. Jamen, men øh, ved du hvad? Det siger jeg ikke ja, tak til. Vi har stjålet en... Øh, jeg, jeg, ved ikke, om, jeg ved ikke, om vi stjæler. Jeg tror bare, vi ødelægger. Jeg har ødelagt en... Jeg ved ikke, står jeg bare sådan og hamrer? Jeg synes lidt, jeg hamrer hovedet. Står jeg og hamrer hovedet ind i en vask? Det må gøre super duper ondt. Okay, så tager vi den her også. Jeg ved ikke, hvorfor jeg vil gøre det her. Altså, er det ikke her, jeg har alle mine ting? Er det ikke fedt at have et skab? Åbenbart ikke. Jeg vil gerne ødelægge et skab. Altså, det er bare... Jeg ved ikke, hvorfor jeg vil. Og så kan man åbenbart også komme ind... Oh, nu, nu, er vi faktisk fuld her. Så vi kommer ind til nye steder. Okay, vi har 110 kroner. Øh, uh, styrke? Ja, ja, også styrke. Også lidt styrke. Vi, vi klarer lige... Åh, oh, herind kan vi komme. Kla vi kan unlock en klasseværelse. Okay, skraldespanden. Men du hvad, skraldespanden har altid været noget lort. Eller jeg mener, nu bliver det nok mere noget lort. Fordi nu kommer der lort over det hele, hvis vi ødelægger skraldespanden. Hvorfor vil man nogensinde ødelægge en skraldespand? Det er det mest nederen at ødelægge. Okay, vi tager det her whiteboard. Det er også nederen at lære matematik, eller eller dansk, eller hvad man laver på det her whiteboard. Det gider vi ikke, vel? Vi vil hellere have, vi vil hellere skrive på væggen. Ja, yeah. skrive på væggen, så det aldrig kan komme ud igen. Det lyder som en super god idé. Jeg ved ikke helt, hvorfor jeg ser ikke så meget sådan, øh, jeg ser ikke helt de store mening med at gøre det her. Men ved du hvad? Vi ødelægger skolen alligevel, fordi... Det er sejt, det er alt det, de sejker. Klokken, jeg har aldrig haft brug for at se. Altså, jeg har min telefon, jeg kan se på uret. Jeg har, jeg har andre steder, okay? Skoleklokken, væk med dig læreren, sted, ved du hvad, læreren, hvis du lige vil komme herhen, så kan du stå op, okay, du skal, ikke, du skal ikke tro, du kan sidde ned, når du kommer herhen, du skal stå op. Vi opgraderer lige backpack, og så kan vi faktisk også opgradere styrke, tror jeg, 100 koster det for styrke, vi kan næsten opgradere styrke to gange, okay, vi skal lige have en, vi skal fortsætte at ødelægge lærens øh, bord, læren skal ikke have en chance for os, Kom on, den er lige ved at være død, bum, sådan der, og så også, okay, jeg, jeg ved, der sidder en her nede bagi, det er min plads, ved du hvad? Jeg ødelægger min plads. Og det var ærgerligt. Jeg, sidder, jeg sad der, men jeg gætter på, at jeg ikke kan være i skole nu. Fordi jeg kan ikke sidde ned, så jeg bliver nødt til at smutte ses. Og det her, det er også det sted, jeg faktisk plejer at have mine ting. Og der kan jeg desværre heller ikke have tingene mere, fordi... Ja, der er, ja så det er simpelthen ærgerligt. Det er den eneste grund til, at jeg desværre ikke kan komme i skole i dag, lærer. Jeg, jeg, kan ikke, jeg har ikke noget sted at sidde. Om jeg kunne sidde inde i det her lokal, ikke tale om, det er ikke her, jeg plejer at være, vil jeg bare lige sige. Herinde, er den guld? men får jeg ikke golden student desk. What? Jeg får en gyldning. Åh, oh, hvor godt. Okay, lad os lige skynde os her og sige øh, styrke. styrke. os siger, opgrader noget mere styrke. Sådan der. Okay, vi løber. Og oh, der er også æg. Det er rigtigt. Vi skal også have købt æg. vi starter lige med at løbe ned og tage den her gylden. En gylden stol. Okay, lærer, jeg vil faktisk gerne sidde her. Hvis jeg kan få lov at sidde på den gyldne stol, så vil jeg gerne komme i skole alligevel. Kunne det ikke være sejt at sidde på sådan, alle sidder på sådan en træstol og sådan noget, og jeg sidder bare på en gylden stol. Ikke snakke til mig, før du har en gylden stol. Okay, tal til hånden lige der. Men jeg tænker, at vi prøver at øh, og, og vi skal bare lige skynde os. Men vi skal lige ud? vi vil gerne lige ødelægge den gyldne stol. Jeg vil bare gerne lige ødelægge en gylden stol. Den er næsten ødelagt, så vi... Oh, vi kan trykke sæd Nej, det kunne vi alligevel. Okay, ved du hvad ved du hvad? vi gør sådan der bum, og så kan vi trykke sæd, Ja, så kommer vi tilbage. Uh, så tænker jeg, at vi kører nogle æg. Det der æg koster Robux. Den koster 5000. Teleport. Jeg kan teleport. Og der er forskellige etager, så der kan vi desværre ikke komme ind. Uh, vi åbner lige hurtigt. Vi åbner lige et æg her, ikke? Bare lige for at se. Og vi fik en hund, den kom hen, før jeg åbnede ægget. Okay, spoiler alert. Vi fik endnu en hund. Hvorfor kan jeg se, hvad jeg har fået, før jeg får det? Det er selvfølgelig noget, det er nok, fordi jeg ikke har nogen pets på. Så kommer den med det samme. Hvor mange, vi kan, have, hvor mange kan vi have på i alt pets her? To ud af tre, vi kan have en mere. Lad os åbne den, og så se, hvad vi får, før vi får den. Vi får en kat. Jeg har altid ønsket mig en kat. Uh, den er kommet. Okay, så hunden er faktisk meget bedre. Okay, ved du hvad? Det er da faktisk okay, så hvis vi har fået to hunde, og de er sjældent en katte. Equip best, de er allerede på, sådan der Nu har vi fået lidt bedre ting, ikke? Så nu hvis jeg tager den her, ikke? Uh, ja, det havde vi lidt i forvejen Men jeg tror, at Hvad er det pets gør præcis? De gør, så vi får ekstra uh, damage Vi skader mere Får ekstra styrke, og så gange en coins Det er jo bare, det gør jo ikke noget Når det er gange en, så det er jo bare sig selv Så det vil sige, hej, hej med dig Hvor meget har du? Du har 2.000 styrke Okay, du har godt nok, kan jeg dræbe døren? Det kan jeg ikke det er også for sjov Jeg har tænkt mig at dræbe døren på nogen måde Og oh, der er quests Det er rigtigt Okay det virker som en god idé uh, Lad os lige opgradere den her backpack igen Lad os lige sige 300 Bum Sådan der Hvad stod der der? Der stod Den holder 500 toiletter. Okay Okay 500 toiletter. Okay, jeg har ikke tænkt mig at vandalisere et toilet. Det bliver et nej tak. Det er simpelthen for klamt at gå ud på toilettet og begynde at slå på det. Eller hvad det er, skal jeg begynde? Jeg ved det ikke. Okay, lad os prøve at se, hvad står der. Collect two benches. Vi tager to af de her bænke. Ja tak. Og så skal vi også have to uger. Der er en bænk med her. Jeg ja, skal lige klare nogle quest, ikke? Bum. Du skal ikke tage dem. Det er min bænk, det der. Det kan du... Jeg plejer at sidde på den bænk hver frikvarter. Okay, du skal ikke komme her og tro, du kan tage min bænk. Okay, så skal vi også have to uger, det har vi. Og så skal vi have collect en recycling, det her. Bum. Og så skal vi have øh, upgrade back in shop. To basic egg. Okay, jeg er først. Jeg tror, jeg har gået lidt for langt frem uden at klare det her. Ved du hvad? Det finder collect 2 recyclings. Okay, det kan vi godt lige nå. Vi, vi har været nemlig ikke fuld backpack, vel? Så vi kan godt lige nå det. At her, en, det er garbage. Der er ingen, der skal bruge skraldespanden. Vi skal alle sammen have genanvendt spanden. Hvad det nu er. Den er meget federe, fordi det, så kan det genanvende en ting. Vi tænker lige på miljøet her, okay? Tre læreborer. Prøv at se. Vi plejede her. Prøv at se, de at være mega svært at få dem der, ikke? Men, prøv prøv at se, hvor gode vi er. Prøv at se, hvor meget styrke vi har. Spørgsmål, jeg har mødt dig i det gamle spil, der hedder Parkour Simulator. Nå, cool! Det skriver vi. kan da lige skrive cool. Jeg kan ikke lige huske dig, men jeg kan godt huske, øh, hvad hedder det, Parkour Simulator. Det var faktisk ret fedt spil. Men lad os gå hen. Vi skal have tre øh, lagerbord øh, og så får vi 600 kroner. Okay, det er faktisk ret godt. Hvad er det her hernede? Starter Bundle. To Epic. Og den plejer også 700, den koster 79. Det virker faktisk som en deal, jeg ikke kan modstå. De har fået mig med starter-dealen. Den gode gamle starter-deal. Okay, nu får vi noget. Nu får vi noget fedt. Vi får to epic ting. Lad os lige sælge her, ikke? Uh, Og så siger vi... Uh, den, nej, vi fik kun en. Okay, det, det er også fint nok. Equip best. Desværre, uh, Kat, du kommer ud i, i kulden. Jeg har fået en zebra ind i stedet for. Jeg kan også meget balancere Vi har fået mega mange penge, ikke? Så vi kan faktisk... Hvordan kommer vi videre til næste sted? Er der... St Øh, uh, area. Jeg, kan ikke, jeg ved ikke helt, hvordan vi kommer videre. Øh, uh, shop, kan vi købe et eller andet? Vi kan købe en bedre backpack, ikke? Okay, 900. 2000. Og okay, så står vi der, ikke? For så kan vi nemlig også købe... Allo Allo Strength. Så kan vi også lige købe en hel masse styrke. 6000. Sådan der. Okay, nu har vi ret meget her, ikke? Så nu tænker jeg, at... Uh, at nu kan vi måske lige prøve og Åh, oh, vi kan også unlock os ind til de nye steder. Her. Okay, det her, det er så toilettet. Nej, jeg glæder mig allerede. Jeg glæder mig altid. Nej, hvor lækkert. Og herude, hvor der er folk, der... Ja, lækker. Mm, lækkert. Det glæder jeg mig til. Jeg forstår ikke det her. Ved du hvad? Måske skulle vi lige klare nogle quests. Det er faktisk ret fedt at klare quests, ikke? Whiteboards. Det der med her. Vi skal lige prøve at catch lidt op, ikke? så vi er faktisk klarer det, der er. Um, så vi går herhen. Vi skal have to whiteboards. Det bliver den der. Så skal vi have tre teachers desks. Det vil sige, at vi mangler kun den her en. Og så skal vi åbne to basic egg. Sådan der. Så vi sælger lige hurtigt, og så går vi lige hurtigt over og åbner to basic er. Vi kan nok ikke bruge dem til noget, vel? Vi åbner bare lige to, bare så, bare, bare så vi lige kan sige til spillet. Prøv at spille. Vi følger dine uh, tutorial-agtige ting, selvom, selvom det er ligegyldigt med de her. Vi har en saber, okay? En hund mere. Det, det er da super fint, ikke? Men jeg skal ikke rigtig bruge den til noget. Collect en bench. Jeg synes, vi har været der. Jeg har, skal, hvem er det, der skal have en bænk? En ødelagt bænk? Kommer jeg, går jeg med hele bænken? Eller smadrer jeg den i små stykker? Jeg ved ikke, hvordan det foregår. Skal jeg have et endnu et basic egg? Okay, ved du hvad? Det kan godt være, at jeg ikke gider at følge din dumme øh, forklaring på, hvad, hvad du tror, der er godt. Prøv jeg skal nok selv bestemme, hvad jeg har lyst til at tage. Hvis jeg vil have en bænk, så vil jeg have en bænk. Hvis jeg vil have en øh, sæbedispenser og et spejl. Ja, jeg står faktisk og mangler et spejl hjemme hos mig selv. Så den tager jeg lige. Øh, kan jeg komme her. Jeg kan, jeg, øh, hvorfor vil jeg have Okay, vi tager et toilet, lidt usikker Hvad jeg skal bruge toilettet til, det må jeg nok sige øh, men, men, ved du hvad Det er super, og toiletrullen, Mhm, mm Ja yeah, tak, giv mig toiletrulle uh, vi tager lige lidt af det hele her, ikke Vi har godt nok meget plads faktisk Så lad os lige gøre sådan der, og den Åh, oh, jeg kan What, har jeg faktisk fundet det nu What Jeg kan sende en pizza sted Hvad, jeg går altid op til den Og så er det mig selv, ligesom, ikke så kan jeg gøre sådan her. Whoop, whoop, whoop. What? Kan jeg også, og så kan jeg selv tage en. Nej, hvad sygt. Nej, hvad sygt. Det har I råbt til mig i kommentarerne, kan jeg allerede mærke nu. Hvis jeg lige gør sådan der. øh, uh, tag den, tag den, tag den. Så har de på tre der, så tager jeg selv den her. Nej, det er fedt. Nej, det er fedt. Så tager jeg den der. Og så tager han den. Nej. Okay, hvis jeg får tæt på, kan jeg ikke sende dem afsted. What? Oh, det er jo fedt. Den der zebra er jo vildt god her. Tag den der, så, så, så multitasker vi lige til alle tre, tag den der. Kan jeg, kan jeg gøre sådan, så jeg kan uh, sælge, lad os lige helt klart Kan, er, der en, uh, er der en eller anden der settings? Er der en måde, ligesom i pet simulator, hvor jeg kan sådan sende alle steder på en gang? Send all pets, ja, sådan der. Vi har 13.000 kroner. Backpack, ja tak. Men vigtigst af alt. Styrke, ja tak. Men endnu vigtigere af alt. Uh, Samle en bænk <laughs> Nej Det er ikke vigtigt på Ingen måde vigtigt Der er et andet sted vi kan komme ind her Okay 5.000 For at komme derind vi tager lige nogle flere toiletter. Jeg har virkelig brug for et toilet, vil jeg lige hurtigt sige. Uh, come on. Sådan der. Jeg forstår ikke helt sådan... Uh, jeg forstår ikke helt... Man, man kan ikke være alt for tæt på, fordi så begynder man selv at angribe den. Så jeg er lidt usikker på, hvordan det virker. Men jeg kan sende alle petsene, inklusive mig selv, i gang med det her. Okay, så det er ret fedt. Uh, skraldespand. Yep, og en vask. Og så kan jeg for eksempel sende... sender de der afsted der, og så tager jeg den her. Og hvis jeg så trykker på den, så går de over. Okay, jeg forstår ikke helt, hvordan det virker. Er det noget med, at jeg selv kan sende mig selv og de andre over på samme tid? Det, det, det går nok hurtigere, tror jeg. Ved du hvad? Vi lærer, som vi, som vi begynder, ikke? Så det er selvfølgelig fint nok. Um, jeg tænker, at vi skal øh, købe det næste... Um, hvad hedder det? Det næste pet. Der, der, der var jo et... et uh, oh eller også kan vi købe os herinde. Cafeteriet. Se, det er fedt, ikke? Kan jeg stjæle en sandwich eller sådan noget? Eller hvad er det her? Er det, er det is? Jeg stjæler hele... Jeg stjæler bare hele bordet, altså ikke engang tænke på, hvad for en del af bordet. Jeg tager bare hele bordet. Det bliver et ja tak. Og, og bænken, øh, ja, også bænken, tror jeg. Og så er der sodavandsmaskine. Red Venn, ja, ja, ja. Sodavandsmaskine, den bliver et, ja tak. Og så tager vi også og slikmaskinen. Mhm. Mm og oh, vi er fuld. Ja, sådan der. 23.000. Næste er det er 75.000. Okay, hvordan, vi kører lige et par æg her, ikke? Vi kører lige et par. Og denne gang bliver det ikke spoilet for os. Mange tak, spil. Shiny pick. Okay, vi fik en shiny gris. Øh, uh, sådan der, og så kører vi også lige en mere Ja, Sebron tror jeg er ret god, ikke Vi fik en rotte Okay, vi fik en rotte, uh, hvad hedder det Equip best, combine all uh, jeg tror man skal have 5 for at kombinere, ikke, så det kan vi ikke rigtig Men den der er 16, 12 og 4 Okay, godt nok Vi har de bedste vi kan på, ikke, men Så siger vi nok lige styrke Åh, oh, det kan vi næsten Hvad med en backpack, kan vi lige få lov til at opgradere Lidt backpack, bare lidt, det kan vi Sådan der nu er vi plads til, hvor meget? 7.000. Okay, 7.000, men vi kommer ind i kafeteret igen. Jeg vil meget gerne i en kafeteret. Det der med skoleværelse og sådan noget. Og oh, yeah. et gyldent øh, spisested. Åh, oh, hvad? Det ved jeg ikke, om, smager, om guld smager godt vel, men vi skal have det helt sikkert. Og, vi, og hvis, når vi har samlet 27 ting, så får vi også 4.000. Og når vi har samlet fire lunchbenches det er dem her, så får vi 1.000. Okay, ved du hvad, det her ikke, det er perfekt. Det er sukker, prøv lige at se, mand. Oh, shiny, en shiny gris Okay så er det derfor den var så god Jeg havde faktisk ikke slet ikke set den var shiny Jeg troede bare at den hed shiny gris Men jeg tror det er fordi at det er, når man kombinerer dem så får man en shiny Og oh, der er også en gylden waste uh, disposal. Okay så det er, det er igen skraldespanden Men den er gyldning, Og så er det åbenbart super godt Altså gylden i skraldespanden Vild fedt Normale skraldespanden Åh oh, 170.000 Hvordan fik vi så meget Okay okay, vi skal ind til næste sted Det kan jeg da godt sige Boom Unlock floor 2 Det ligner til forvekslingen meget det samme. Men nu får vi dobbelt penge, står der. Okay. Og vi kan allerede nu, ved du jeg tænker jeg allerede, vi gør det. Vi kører altså allerede et endnu et pet. Nu kan vi lige så godt gøre det, ikke? Vi er her. En ko. 82. Okay, men var den ikke ret sjældent? Uh, kan vi se det her? Vi fik, vi fik faktisk en okay sjældent en, ikke? Så det var ret fedt. Uh, bedste pets equipped, sådan der. Nu har vi de tre bedste. 12, 16, 82. Ja, yeah, tak. Uh, 45.000. Kan vi opgradere noget her? Det kan vi i hvert fald. Den der, og hvad med styrke? Er det også en ting? Uh, 14, der er det i hvert fald. Sådan der. Vi har op og vi fik 10.000 for at opgradere styrke. Uh, hvor der, vi står her og lokker. Okay, så kan jeg faktisk gøre sådan der. Bum. Zebra, du er også en del af det. Sådan der, godt nok. Yes, okay, vi skal nok tage nogen, der er lidt sværere. Så den der. Okay, så nu er det bare en skole, der bare er opgraderet. Det er sådan en skole, hvor de har tænkt, okay, ved du hvad? Folk er faktisk begyndt at vandalisere en lille smule. Så det kunne være, at jeg faktisk skulle begynde at, øh, at gøre det lidt mere, at gøre det lidt sådan mere high tech og sværere. Nej, på ingen måde. Jeg gør det alligevel. Der er ingen, der stopper mig for at stjæle jeres sejvask. Før havde I en grim vask, nu har I en sejvask. Ved du hvad? Jeg er ligeglad. Jeg stjæler alle vaske, jeg kommer tæt på. Øh, 90.000. Hvordan har vi allerede fået 90.000? Jeg stjæler bare alle mulige mærkelige ting her. Det forstår jeg ikke. Øh, sådan der. Får vi penge, hver gang vi stjæler? Jeg synes virkelig, at vi hele tiden at vi har mange penge. Det er det her her, ikke? Unlock art classroom Floor 2 classroom Okay, jeg ved ikke, hvad, hvad er der er art Det er den der 100.000 Okay, ved du hvad? Uh, det kan vi godt lige nå, ikke? Upgrade back in the... Et eller andet. Uh, vi, opgrader, vi opgrader den her Bum Så burde vi få ekstra penge Og der er en her, der hedder Samle 7 items og få 56.000 kroner Øh, uh, ja tak Jeg kan da lige stjæle den her 6 og 7 der. vi har fået alt for mange penge Og så tager vi den her Og så klarer vi to af dem her Collect en F1 bank Okay, det gør vi bagefter, for nu skal jeg lige hurtigt... Er der ikke nogen, der kan tegne mig? Og oh, den er... Den... Oh, okay, vi er vildt stærke, jo. Hvis jeg sidder heroppe, kan I så ikke tegne mig på den her stol? Okay, jeg stjæler bare stolen. Bare glem det. Jeg tager bare stolen. oh, der er også de her statue. Pet statue. Ej, hvor fedt. Okay, det er ret cool, det her, ikke? Så er der sådan en whiteboard der. Jeg stjæler også den her art desk. Teacher desk. Ja, ah, ja. Det skal jeg bruge til... Jeg ved ikke, hvad... Jeg har mange planer derhjemme. Jeg har planer med om at... Og vaske, og gå på toilettet, og lave øh, alt muligt, tegne noget, det, det er min plan Med et whiteboard, med et techboard, ikke engang et whiteboard, et techboard Det er fancy der, et og, ur. Og, og, jeg skal også kunne se et F2 ur. jeg tror det står for floor 2 Øh, uh, 18.000 650.000 Åh, oh, den er grænne den der, åh oh, der er folk der står derinde Okay, der skal vi ind, der skal vi ind, 650.000 650.000, vi skal skynde os, uh, vi sælger lige hurtigt hvor meget får vi? 200.000 Okay, det er jo ikke engang, det er jo gang dumt Så tror jeg da lige, vi siger strength Lad os lige opgradere noget mere Og noget endnu mere der kan vi så ikke mere vel Men så hvis jeg opgraderer uh, så skal vi også lige have Den der sådan der Okay, nu går vi kun efter at få Unlock ind det der, det der sted der Det var vildt godt Come on Det skal gå hurtigt der det, det går alt for langsomt Prøv at jeg skal ind og have den der bowling rainbow Regnbue bowling bold Eller hvad det var Jeg ved ikke hvad det var vel 35.000. Okay, jeg, tror bare, jeg tror bare lige, at jeg skaffer 35.000. Sådan der. Nu har vi fået en fuld backpack. Vi sælger 700.000. Ja, det bliver det, ja. Det bliver det, ja. Så går vi herhen. 650.000. Vi unlocker. Nej, den er Åh, oh, nej. Den kommer først om... Okay. Øhm, jeg har en plan. Jeg har en plan. Jeg køber den dag. Hvor meget koster den? 29. Det kan vi sagtens gøre. Men inden vi gør det, ikke? Så skal vi lige have købt så skal vi lige have fået en hel masse penge. Okay, vi kan sikkert gøre ting herinde, ikke? Så kan vi også lige tage... Vi kan også de her basketball-ting her, ikke? Ja, ja, bare for at få lidt mærke Så det vi gør, ikke? Det er, at jeg simpelthen farmer op, så vi kan købe et par bedre øh, æg. Bedre pets. så når den, der kommer tilbage igen, så har vi god mulighed for at ødelægge dem. Fordi lige nu har han har 800, 800 og vi har også 800, ikke? Eller han 900, ikke? Så det vil sige, at folk er sådan... Folk er ret gode, ikke? Og vi vil gerne være den, der ødelægger den bedst. Eller jeg ved ikke om det er noget med det, jeg ved ikke om man sådan får for flest hvis man er den der ødelægger mest vel Så vi skal lige hurtigt farme lidt op, fordi nu er det os der ligesom styrer den hvis vi køber den Så når jeg har taget den her ikke, så har vi fået ret mange penge, så går vi tilbage og sælger 700.000 Og uh, så kører vi, hvor meget koster den, koster 500.000 for den der Okay det er mega meget ikke, men det gør vi alligevel, det gør vi alligevel, det har bare været et eller andet vildt godt pet Vi fik ultra rare. vi fik ultra rare, what vi fik den der, what the hell it? Hvor god er den, 200 Ja tak. Uh, equip Best. Der røg den der zebra lige ud. Okay, det var hurtigt du røg. Men 280 og 16. Okay, um, så hvis vi. Vi kan godt lige nå. Vi har jo masser af tid. Ikke? Vi har jo faktisk 29 minutter. Men det kommer jeg ikke til at bruge. Jeg kommer ikke til at bruge så lang tid. Vi kommer lige hurtigt til at skaffe endnu en gang, så vi kan opgradere. Eller købe endnu et pæt uh, mere. Fordi så tænker jeg, at vi skifter den der. Der kun er på 16. Shiny Gris. Du har været god, men der Du kommer altså til at blive skiftet ud. Og en million fik jeg lige for at sælge det der. Okay, så ved du hvad vi også lige gør? Jeg tænker nemlig, at vi skal også lige opgradere backpack. Fordi hvis vi nu får et eller andet vildt godt, ikke? og vi ikke har plads til så meget, som den giver os. Okay, I kan godt høre, at jeg har høje forventninger til den der bold, ikke? Men hvis vi gør sådan her, 300.000, og der kan vi også lige købe der, ikke? Sådan der, så nu har vi, hvor mange? Vi har 2.000 styre. Okay, nu har jeg så ikke nogen penge. Okay, vi har nu 8, Okay, vi har 46.000, men jeg tænker godt, at vi kan prøve at sælge nu. Og så får vi 1,3 millioner. Oh, wow. Og uh, så kører vi en her. Jeg tænker faktisk at næsten, vi kan købe to, ikke? Panda 36 Uh det er ikke godt uh, Eller det, det ved jeg ikke Det er vel, det er vel fint nok ikke? Uh, så har vi 280 og 36 Vi kunne risikere at få en Panda mere Og så har vi lidt spildt 500.000 Så det vi kunne gøre i stedet for det var vi kunne opgradere up strength Det er måske bedre Så nu er vi mega stærke ikke? Så tænker jeg nu faktisk At nu er vi stærke nok Vi har arbejdet os op til at købe den her ikke? Hvis jeg gør sådan her de, de er fuldt gang med den der, ikke? De er fuldt med den, men, men de ved ikke, at nu Spawner der en regnbue basketball Ja Okay, lad os se hvor god den her Vi skal også skynde os lidt, fordi hvis vi har for mange penge Så mister vi jo uh, hvad hedder det så, så, har vi ikke nok Eller hvis vi har fået Hvis den giver for meget Hvis vi skal skynde os at sælge igen, så vi har nok plads Og den her Nu står I der, ikke? I ved godt, det er mig, der faktisk har betalt for den her, ikke? Så jeg synes lige, I skal slappe lidt af Okay, vi er næsten fuld plads vi skynder os at sælge lige når det er, at vi har fået max plads Og så skynder vi os ned igen, ikke? Vi er ligeglade med, hvor mange Uh, vi skal os at sælge Og så løber vi bare ned igen 2 millioner Vi fik 2 millioner for det der Så skynder vi os ned igen Whoop. Prøv at se hvor mange der står Og ødelægger den der Whoop, den, forlod, den døde hurtigt Åh oh, vi har fået 78 igen <laughs> og, og, hvis vi havde haft mere plads ikke, Så tror jeg Åh oh, det er fordi ham der var der selv Tror jeg Han er alt for stærk til den der bold Og okay, vi, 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 fik 4 millioner Det koster 10 millioner For at komme ind til næste sted um, Jeg tænker vi kører Vi kører en af den der Så kører vi nok også En af den der Og så de sidste penge ikke? Det prøver jeg for eksempel på at komme derind, og på at komme derind, og på at komme derind, og... Og vi kan allerede komme ind til toiletterne. Jeg er så glad lige nu, ikke? Vi kan allerede komme ind til toiletterne. Det er min største drøm. Men jeg tror ikke, at vi skal bruge det til noget. Åh, en gylden! Kan okay, jeg lige være med på den der? Jeg tænker lige, at jeg er med på den der. Tusind tak for det. Prøv at se, jeg har 3.000 styrke. De andre har de her kun 900-800. Så vi... Okay, så er der lige ham der, ikke? Ham, jeg synes ikke, vi snakker om ham der. For det bedste sted er jo egentlig bare at være her. Så jeg ved ikke, hvorfor jeg lige købte mig ind til alle de andre steder. Det er måske det spild af penge. Jeg ved ikke, om man kan nok godt komme ind til det nye sted, selvom man ikke har købt alt, men øh, vi ødelægger i hvert fald alt lige her. Ikke? Så når vi har 135.000, så sælger vi lige alt, eller så sælger vi lige alt det, vi har ikke. For så tror jeg nemlig godt, at vi kan komme ind til øh, til det nye sted. Kan vi nå at få 8 millioner for 133.000? Lad os lige prøve at tjekke det. Hvis vi lige tager den her. Um, der er ikke rigtig andet, der er i gang her. Så vi tager også lige den der 33.000. Og, eller 133 Og sådan der Vi sælger Nej vi har 8 millioner Vi er så tæt på Hvis vi lige går derned en gang mere Og så tager de her madrasser Og så tager vi også lige den her Og så når den her den er væk ikke? Um, Så tænker jeg lige Der er mega mange fans her Det er hyggeligt nok I er alle som fans um, Så går vi over og siger sell Og så burde vi Nej vi er 9,4 Okay nu burde vi have nok Come on 10,7 Næste Floor Bum Unlock floor nummer 3. Lad os smutte op til floor nummer 3. Wow, oh, okay. Tre gange ekstra penge nu. Okay, nu, nu synes jeg godt nok... Åh, oh, hvordan kan du allerede være her? Hvordan har du fået så mange penge? Du har kun 900 stykke Wow, okay, det er ret sygt. Men vi er kommet herop. Og det ser... Er det en skole, det her? Hvorfor har jeg ikke gået på den her skole? Jeg kan tage alle de her malerier her. Det bliver et ja tak. Jeg kan lige stjæle de her fine malerier. Og det er simpelthen Monet, der har, har malet det her. Det er super fedt. Jeg er ligeglad. Jeg stjæler det. At det er det et klasseværelse? Jeg tror ikke på, at der er nogen, der har et klasseværelse derinde. Der ligger en seng. Okay, at det her. Prøv at tænke op, at have et klasseværelse derinde. Det kunne være lidt vildt, men det tror jeg virkelig ikke, man har. Jeg tror virkelig, vi er kommet et andet sted end en skole. Jeg tror ikke, vi er på en skole mere. Der er også leaderboards. Jeg har 66 øh, 16 millioner øh, coins. Han har alt for mange billioner. Så er der ham her, x åben jeg har åbnet 10, jeg har åbnet, okay, ja. Yeah. Hvad hvorfor er der så langt op til de der to, de har bare spammet x. Okay, og så hvor lang tid har folk spillet? I 13 dage, jeg har spillet 32 minutter, <laughs> Okay, yes, ja, yeah, men det er selvfølgelig super fint. Men prøv at overveje det, vi har spillet 32 minutter, og vi er allerede kommet op til næsten den sidste, øh, det sidste sted. Det synes jeg er ret vildt. Kan man rebirth? Det ser ikke ud som om man kan rebirth for det her, så vi er faktisk næsten allerede ved klar at klare Det er ret vildt. Men i hvert fald så tror jeg virkelig, at jeg vil sige tak fordi I kigger med. Hvis I lide lige vide, mange af like, og husk at subscribe til både den her kanal, men også min mesterspejlmand kanal, for den rammer næsten 100.000. Og så er der ikke andet at sige, indtil vi ses i den næste video. Hej.